Hej. I videoen her vil jeg vise dig, hvordan du sender og bogfører flere fakturer på samme tid. Mit navn er Jakob, og jeg vil guide dig igennem dette. Du starter med at gå op og klikke på salg i toppen af vinduet. Så går du ud til venstre under fakturering, under fakturer, og så kommer du ind på billedet her. Det er det overblik over de nuværende åbne i gangværende fakturer. Ved at klikke på andre muligheder og vælg ERN-fakturer, så vælger systemet altså de IAN-frakturer, som du har på nuværende tidspunkt, i tilfælde af, at du ønsker at bogføre dem først. Da jeg ikke har nogen, så vælger den ikke nogen automatisk ud til venstre, men jeg ønsker selv at bogføre og sende alle fakturerne, så jeg klikker på det øverste felt her, og så markerer den automatisk med alle sammen. Nu klikker jeg Bogfør og send valgte. Så skal jeg tage stilling til, hvordan jeg vil sende dem. Jeg kan vælge send via e-mail, send ikke, send via ERN, så kan jeg vælge om jeg vil vise fakturer efter bogføring, det ønsker jeg ikke, og så kan jeg skifte fakturdatoen, det ønsker jeg altså heller ikke. Herover til højre, der kan jeg vælge emnefeltet og brødteksten. Jeg vælger ikke at sende dem, da det blot er en test. Jeg klikker derfor bogfør, og nu er alle fakturerne altså bogført, men i mit tilfælde ikke sendt, da jeg valgte de ikke skulle sendes. Svær er det altså ikke at bogføre og sende flere fakturer i Economic. Hvis der er noget, du er i tvivl om, så kan du gå op og klikke på den grønne åbne bog Hjælp i toppen af vinduet, hvor du kan få svar på en lang række af dine spørgsmål. Du må have en rigtig god dag.